Og nu skal jeg også. Det ved jeg fandme ikke engang, jeg skal fortælle. Jeg har tabt 4 km pind fra en trokab på en tidspunkt. Så det væltede så meget langsomt. Og så pludselig kom det bare hele vejen. Jeg stod bare og kiggede på og sagde, shit, det er noget lort. Jamen, jeg ser helt klart frem til en oplevelse. Har fået nogle sindssygt gode venskaber igennem al det her træning. Lært nogen fra nogle af de andre uddannelser at kende. Altså, jeg er da spændt på, hvordan det kommer til at føles med at konkurrere mod nogle af Danmarks bedste bygningssnedikere. Men prøv at tage det som en oplevelse. Jeg tror, det der gør, at jeg godt kan lide at være med, det er, at man kan nørde så meget ned i arbejdet og gøre det så lækkert. Den opgave, vi har fået i år, den minder noget om den, vi fik sidste år også. DM-opgaven, det er et vindue med en ramme og et karm. Det vil sige, at den kan åbne op. Og det er nok mere den gammeldags slags vindue, som du vil se. For den er meget speciel med mange buer og lavet massive træ.